Selvom jeg kan mærke klimaforandringer på mit jord, og jeg kender kollegaer, der kan mærke det, så det vi mærker, konsekvenserne af klimaforandringer, er jo a piece of cake i forhold til, hvad de i EU-lande og andre steder på kloden virkelig mærker konsekvenserne af det her. Climate change is something known to Gabra community. They say the drought is your brother. If you keep camels, if you keep goats and sheep, if this one is reduced due to climate change, they die. The security of your house is affected. De ekstremiteter, jeg oplever i mit landbrug, fra tørke til kulde, eller til meget vand og til ekstreme storme, vi også oplever osv. Plus alle de signaler, jeg med dyb forundring og angst ser på, når de fortæller om, hvor meget indlandsisen forsvinder i Grønland og andre steder, og havets stigning og andet, så er det nogle vidtgående konsekvenser, vi har tæt på os lige her nu. Some of the challenges the pastoral communities are going during the movement, during the transhumance. If you move, you are moving from known to unknown, because you don't know what will meet you there. Et var, at jeg var tør i 18. Er I klar over, hvor meget vand vi pumpede væk i 19? Og hvor ringe udbygger vi fik, fordi det hele stod under vand. Så jeg oplever det konstant og hele tiden. Especially, it really affects the elderly and the children. The elders who used to milk, the children who are supposed to take milk up to 5, 6, 7 years. Those things are not there. It really affects them at the household level. Vi havde en tørke i Danmark. Hvad skete der så? Vi fik en tørkepakke. Altså, der er et fællesskab i demokratiets tegn, og et folketing, der siger, vores bønder lider på grund af tørke, vi laver en tørkepakke. Jeg spørger lige mig selv, dem som har været meget mere ramt af tørke, der er ikke mange pakker, der kommer ud til dem, når de står i de her situationer. Og de rammer dem langt hårdere og langt oftere. Climate change has been there. The drought has been there. So now, how do you prepare? There is a time of plenty and the time of scarcity. If today it rains a lot and you did not do rainwater harvesting, which is the time of plenty, then after a week, you take your 20 jerrycan looking for water. Og det er sjovt, at vi bønder ikke tager skeen i den anden hånd i forhold til at ville noget på klima. Vi er faktisk dem, der mærker konsekvenserne som de første. Fordi vores grundlag for at producere bliver jo forringet, nu mere klimaforandringerne kommer ind over os. Vi skal jo klare de der ekstremiteter på en helt anden måde, og de kommer med en helt anden kraft, end vi nogensinde har forestillet os. It is the challenges coming to me or to my community or to my environment, and then trying that challenges into an opportunity. What do you mean by that? This is Oricha. Climate change is affecting you. What's the local solutions? Vi burde faktisk være dem, der gik forrest, fordi vi ser det konstant og dagligt. Mit håb er, at den grønne omstilling bliver taget alvorligt. Og ikke bare bliver et skvulp på en overflade, og så er vi videre. My hope is that my place Oricha, my camp, one day will become a resource center. Men for genoptaget den der snak, hvor vi begynder at snakke med hinanden om, hvor vi er på vej hen. Hvad er det, vi er ved at have bygget op? Og kunne det gøres på en anden måde? Where people come and learn from me, and others I also learn from them. This is two-way round. We learn from each other. Grundlæggende er det vores forbandede pligt i den vestlige verden, og især også bønder også. Det er jo, at vi er nødt til at støtte og bidrage til dem, der faktisk mærker konsekvenserne af vores adfærd. Og så lytte til nogle af alle de unge mennesker, som faktisk begynder at se perspektivet.